Åbenhed. Sammenhængskraft. Dialog. Hygge. Samhørighed. Muligheder. Et tænksted. Inspirerende. Berigende. Når man kommer til Bornholm, kan man møde politikerne alle steder. Det er om noget et åbent demokrati. Alla människor är på samma plats här och vi får massor av inspiration, inbjudan till debatter och vi kan stå vid sidan av varandra tillsammans. Folkemødet, det giver helt almindelige mennesker muligheder for at komme helt tæt på beslutningstagerne. Vi er nødt til at have samarbejdet, vi er nødt til at tale med hinanden, også på trods af den forskellighed, der godt kan være i Norden. Det at kunne møde hinanden i øjenhøjde og tage dialogen og styrke den demokratiske kultur, det er den særlige nordiske ånd. Selvom vi har forskellige synspunkter og forskellige meninger, jamen så lever vi sammen, og vi har demokrati. Og sådan som situationen er i Europa og verden i dag, så er det jo noget, som vi absolut ikke kan tage for givet. Jeg er ret sikker på, at alle, der er her, kommer tilbage og bliver beriget med et eller andet. Om det så er i mere viden, om det er i venskaber, eller hvad det så end er, så kommer de tilbage fra folkemødet med et eller andet i bagagen.